Når jeg ser på færgen, så glæder mig altid til at komme derind på igen. Martin Christiansen er på vej til færgen i Frederikshavn efter et kort ophold i byen. Det blev mit hjem til sidst. Han har sejlet med på samtlige ture mellem Oslo og Frederikshavn siden 3. oktober, og er nu indehaver af noget af en rekord med 100 ture i træk. Martin Christiansen begyndte sin rekordjagt, da han hørte, at en passager tidligere havde sejlet 6 uger i træk frem og tilbage mellem Frederikshavn og Oslo. Det har han for længst overgået. Jeg er glad for at byde dig velkommen på Sina Saga. Tak for det. Tak skal jeg have. Jeg kommer jo til at savne den her atmosfære. Det er jo ikke det samme som at være derhjemme. Martin Christiansen har efter eget ønske været indkvarteret i forskellige kahytter på turene. I dag skal han bo på dæk 6 i kahyt nummer 6220. Ja, her, der kan man jo kigge ud over vandet og se, hvordan det skummer op, når det er, eller bruser op, når det slår ind over der. Han har ombord lært mange nye mennesker at kende. Det er jo herinde, man sidder og hygger sig med alle de her... Der er jo bingo og lykkehjul, og så også mange gange quizzer og sådan noget herinde. Det hygger man sig jo med her ombord på skib. Martin Christiansen er på fornavn med besætningen, og i dansebaren har han fået sit eget område, navngivet Martinsgade. Det var også her, han i slutningen af oktober mødte sin kæreste Heidi, som bor i Oslo. Jamen, jeg falder jo for hende lige med det samme, kan man sige. Vi er oppe at danse, og vi blev ved med at danse. Så er det ligesom om, der er ikke rigtig andre, der får lov til at danse med mig der. Det er i hvert fald, man kan jo føle, der er noget der. Parret mødes hver tirsdag, når færgen hele dagen ligger ved kaj i Oslo. Når jeg kommer til Oslo, så skal vi mødes oppe i Oslo i morgen jo, og der skal vi mødes derhenne ved Café Opus. Tirsdag aften går han igen ombord i Oslo for at afslutte tur nummer 100. Det er efter planen den sidste tur i denne omgang. Han kan nemlig ikke blive ved med at overtale sin søster til at vaske hans tøj. Det er ligesom, det er lidt en plage for at skulle gå i land. Men jeg kan jo godt se, at jeg går ikke for min søster til at stå der og vaske tøj. Men alternativet det er jo, at der er nogen, der overtager det tøj, jeg har været i, og så får jeg jo noget sprit nyt, hvis der er nogen, der kan komme med noget nyt tøj til mig.